både et mål til årets mål, også i vores onside-kåring i aften, men det her, det er et fantastisk mål. Men det starter med Kaufmann, som har været helt væk indtil nu. Vi har ikke kunne se ham i spillet, men han laver en fantastisk bevægelse i dybden af banen. Løber dybt på det rigtige tidspunkt, laver en stopfinte og spiller den flat. Han har et fantastisk overblik i den situation. Spiller den flat til Pepiel. Se her, Kaufmann, der løber ned i, her i bagerst over der, over til højrebenet. Pepiel, der gør sig klar til at modtage det, så... Det er fin følelse. God, det er altså god fornemmelse, du, ja. Og du kan ikke gøre noget med sådan en. Bum. Og så er han altså på to mål i to kampe. Den her 24-årige spanier, der har haft så svært ved at indfri forventningerne, kan vi også tillade os at sige. For det har han jo, lige indtil de fik plantet ham i den der 10-årige, som de også var inde